Jeg tror ikke faktisk at sætte ord om, men jeg husker ikke, at jeg tror, at jeg arbejdsballer, som har været i Orlando. Lars, hvis vi starter med målmænd, du ser dig selv, der bliver roteret lidt. Han spiller ikke nok i HB, så for det mindste på banken og tager, så han skal med U21-landsholdet. Og så er du kommet frem til, at Sumi Rekdan fra AB, han skal med. Ja, altså, det er jo klart, at når jeg har op, men ellers så Johannes og dem bliver nu til at hjælpe os. Vi kigger selvfølgelig på vi ser næsten alle kampe, der bliver spillet heroppe. Og der er selvfølgelig forskellige spillere, som vi taler om, vi holder øje med. Og der har Simon været en af dem. Han har gjort det rigtig godt i AB's, og jeg vil tillade mig at sige succes. Jeg ved godt, at for det seneste, de dykkede lidt, men de havde en periode på 10 eller 11 kampe, hvor de ikke tabte. Og der var han en væsentlig del af det. Så vi har valgt nu, var der en mulighed for at kigge lidt nærmere på ham, og det har ikke noget at gøre med Hans. Han har gjort det dårligt, når han har været sammen med os, men det har selvfølgelig noget at gøre med, at han ikke spiller på det bedste niveau heroppe på Færøerne, fordi Taito ligesom har taget pladsen i et problem. Brian Kurt, der var landstræner, for da han havde store problemer på målmandsposten, hvor han ikke var specielt trøjt at tage målmand om, skal vi sige, 2-3 om runden. Er det et eller andet sted, at det er godt? Er det godt, at du faktisk kan bruge og 4 eller 5 målmænd, som du kan have med i landsholdsgruppen? Ja, det er jo klart. Det er jo altid en fordel. Men altså, det er jo også igen i første omgang for at se, jamen altså, for ham til træning, hvordan er hvorledes, hvor langt er han kommet, og hvor tæt er han kommet på de andre målmænd, som er her. Og så kan man så sige, i forhold til Brian Kerr, så i hvert fald de tre af dem, Hans og Teitur og Christian, de var lidt unge, da han var her. Men det er jo, hvad skal man sige, kommende målmænd, hvor vi ikke kan komme udenom, altså Gunnar er suverænt vores mål nummer 1 i øjeblikket. Hvis vi tager forsvaret, Roe Danielsen, også fra AB, er ligesom den nye spiller der. Ellers er det ligesom, forsvaret det samme, og der mangler stadigvæk. Ja, altså Otmar han er skadet, og vi ved faktisk ikke, hvornår han bliver klar igen. Det er en kondrilsk lyskenskade, som passionerede ham længe. Derudover så er vi jo alle i karantæne i den første kamp, og igen vil jeg sige omkring Roe Danielsen, at det er lidt det samme. Altså en spiller, som vi holder øje med, er en stor, stærk forsvarsspiller. Han er venstrebenet, altid en fordel. Man har ikke så mange venstrebenede stopper. Og nu har vi en mulighed for at ligesom kigge lidt nærmere på ham også. Fordi at det er en spiller, som vi synes, der har gjort det godt. Venstrebak har mange gange været et plads på det færdske land, så der har været meget svært at finde spillere til. William Davidsen, han er kommet til Vejle og spiller fast næsten, eller i hvert fald nogle af kampene spiller hele kampen. Så har han ligesom vundet den kamp om Venstrebak? Ja, ligesom det, som det ser ud i øjeblikket, ja. Altså, William Moore, han har grebet chancen. Det er rigtigt, som du siger. Han spiller fast i den danske første division. Og det er jo på et forholdsvis højt niveau for en færing. Og han gør det godt. Og jeg synes også, han har gjort det godt i landskampe. Om han har vundet pladsen, altså det er der ikke nogen, der har. Altså, vi har også en Ari Jonsson, som spiller i Silkeborg, men han har været skadet. Og jeg har ligesom valgt at sige, men altså, nu satser vi lidt på William Moore i de to sidste kampe her. Derudover så har vi jo Poul Johannes, som også dækker den plads, hvis det skulle være nødvendigt. Men det må have gjort det godt, ja. Hvis vi tager Ari, skal han så med U21-landsholdet? Er det noget, I har snakket om? Ja, jeg har talt med U21-landstræneren, men Ari, han er først begyndt at træne i sidste uge. Og det skal ikke være sådan, så vi ødelægger ham. Altså, hvis han ikke føler, at han er 100% klar af Ari, så skal han hellere melde over, fordi det vigtigste er, at han bliver klar, så han kan fortsætte spille fast for Silkeborg, og derigen gør mere gavn for vores indtil på senere tid. Mit band, der tror jeg, at vi kender alle navnene igen, det er, kan du sige, du har valgt lidt betryg, eller den valgte en udtryk for, at de er klar til. Ja, altså, jeg føler, at det er stammen der, om det er lige, hvem der lige starter, det må dagen afgøre, og så videre, men det er stammen. Daniel Lutzen har ikke været med igennem længere tid, spillet så mod Tyskland, men han gør det utrolig godt i Danmark for Helsingør, har lavet mange mål, så derfor synes jeg, han skal med. Altså man kan sige, at den eneste ud af den stamme, som ikke er der, det er Simon Samuelsen, som jo er langtidsskadet, desværre. Men ellers så synes jeg selv, at jeg har fundet de rigtige spillere til den midtbanekonstellation. Når man skal til Kasakhstan, så er det meget dyrt og meget svært at komme dertil, så der var ikke altid mulighed for at tage alle spillerne med. Nu er det så på hjemmebane, og du så får mulighed for at tage flere.
Anklæd, hvor jeg har udtaget Boksglaskaj, Finder Justinsson og Klamens Olsen, som alle skyder mig op på samme grund på færdene. Hvad er sandsynligheden for, at vi kommer til at se dem spille sammen med Jørgen? Jo, men altså, selvfølgelig er sandsynligheden der. Altså, det kan være lige på dagen, at man ligesom beslutter os, hvordan går det i træning og så videre. Og jeg så dem begge to spille i går, hvor godt nok kunne finde, hvor han scorede en enkelt gang. Klemann scorede ikke. Men de gør det godt begge to. De arbejder hårdt for tingene. Og så er det jo spillere, vi har haft med før. Og set før. Ikke? Altså Finder har været skadet gennem længere tid. Man kommer mere og mere i gang og laver mål. Også rimelig mange. Klemann har jo sparket mænd på samlebord på det seneste. Og når man gør det godt på klubholdene, så synes jeg også, at jamen, så skal de også have den ligesom bonus, at så kommer de ind i varmen, og så kigger vi lidt på dem. Men om de starter inden, eller de ikke starter inden, eller de får spilletid og så videre, det kan jeg selv sagt ikke sige noget om på nuværende tidspunkt. Ja, men det er selvfølgelig også et udtryk for, at man tror på, at vi får brug for dem, fordi den første kamp, den er mod Kazakhstan, og ja, den let genkendelige, eller den dommer med det let genkendelige navn, Johnny Casanova, han kostede os vist nok meget dyrt. Er det en kamp, som du virkelig har noget at bevise i? Så det er jo, på papiret er det den kamp, der ser ud til, og hvor vi kunne få det største udbytte rent pointmæssigt. Men igen, ikke, altså, man skal passe på ikke at undervurdere Kazakhstan, fordi selvom det er godt nok et stort land, men som ligger langt over og faktisk grænser op til Kina, så er alle spillerne derovre på nær måske de tre, som spiller på deres mesterhold. Men de spiller altså i den russiske liga, så det er jo faktisk russiske klubspillere, som vi møder. Og jeg skal være ærlig at sige, at vi kunne have vundet i Kazakhstan. Vi var lidt, vi havde marginalerne imod os, men rent fodboldmæssigt var de bedre end os. Så et eller andet sted kan vi ikke sige, at vi blev, hvad skal man sige, snydt for sejren. Jeg vil sige, at dommeren var medvirkende til, at vi ikke fik pointet i år. Så den sidste kamp, kampen mod Østrig, det er vel den eneste kamp, der sådan rigtig har sat dig i dårlig husken, og jeg synes til at sige, at jeg taber 6 minutter nede. Selvfølgelig var der lidt omstændigheder med, men ja, det er den sidste kamp, og det er den kamp, hvor du har vist, at vi er kommet videre fra den kamp i marts måned. Ja, helt klart. Altså, det er jo, den vil jeg helst ikke tænke på, den kamp i Østrig, fordi det er rigtigt. Altså, selvom der var nogle omstændigheder om det tidlige tidspunkt og alt det her, så må vi jo ikke falde sådan sammen, som vi gjorde. Og, det er et nederlag, som vi skal lære af og gerne revanchere os for. Så det er klart. Altså, Østrigs kampen vil jeg helst ikke tale så meget om nu, fordi nu er det Kazakhstan, der står i mine tanker. Men vi skal gøre det bedre, end vi gjorde dernede, og det tror jeg også, vi gør. Tak. Velkommen.